Det er den største ære nogensinde at få lov til at være med på et track, som kommer ud så mange år efter. Alle de stunder, jeg føler, vi har brugt sammen, giver os så meget mening for mig nu. Natasha er legendarisk, og det er vores opgave som den nye generation at føre hende videre til næste generation. Det er vores opgave. Og heldigvis, så er der også en anden legende, som er op i den her side. Som jeg mødte helt i starten af alt det her rap. Og jeg brød bare sammen, altså. Jeg græd bare, hvis det ikke hvad jeg skulle sige. Og nu står jeg her i KB-hallen. I fucking KB-hallen. Med legenden Karen Bakuba. Jeg bliver nødt til at sige til dig, du er lavet af det stof, legender er lavet af. Velkommen til klubben. Og en anden ting er, jeg er så rørt og stolt over det, du har opnået. Og du tager Natashas musik videre. Du bærer hans legacy videre. Det er stort. Det er kæmpestort. Tusind tak for det. Tusind tak. Yeah.
Carmen Kuhlmann. Jeg har faktisk også et par surprises og marcelin. For jeg er med på en sang, jeg har lavet med en fyr, som måske nogen kender, og måske nogen ikke kender, men så kommer I i hvert fald til det. Og når jeg siger, at jeg har legends in the building, he's a legend in the making, I'm just telling